at din opgave er så at rejse til de nedre verdener, til underverdenen. Og jeg tror, det er der, du skal lede efter. Bed om at blive ledt til det kraftdyr, der er det rigtigt til dig på det her tidspunkt i dit liv. Og når du så synes, du har god kontakt, så tager du det simpelthen ind til dig i begge virkeligheder. Og så kan du komme tilbage. Jeg er usikker på, hvad jeg kommer til at opleve. Annette har med røgen og sine bevægelser gjort det klart, at dette nu ikke bare er en helt normal situation. At vi er i gang med et ritual. Men hvad skal der til for, at jeg kan opleve mere end bare dette rum og denne verden? Er trommen virkelig nok? Så er den her på. Ja, over øjnene. Alright, så ses vi på den anden side. Så vil jeg ønske dig god rejse. Den dundrende lyd fra trommen er fysisk til stede i rummet, og jeg kan mærke lydbølgerne i kroppen. Bag mine lukkede øjne bliver lyden til farver og indtryk. Jeg prøver at forestille mig en port til underverdenen, et hul, og tager mentalt tilløb til at rejse ned, sådan som Annette har instrueret mig i. Men først har jeg svært ved at se denne indre verden klart for mig. Jeg bliver distraheret og stiller for mange spørgsmål. Men efter noget tid med trommens rytme bliver det lettere. Det løsner ligesom. Jeg rejser ned gennem hullet og ned i en lang, mørk tunnel med rindende vand i bunden. Jeg forsøger at lade være med at tænke over grænsen mellem, hvad jeg selv finder på og hvad jeg oplever, og bare lade det ske. Reglerne er nogle andre her. Og som jeg rejser videre, bliver loftet i den mørke tunnel højere og højere. Og på et tidspunkt fornemmer jeg noget lilla lys, og jeg spurter ikke mere afsted. Jeg stopper op. Og så sker det. Lige pludselig, uden noget varsel eller tegn, hopper et dyr direkte i favnen på mig. Stemningen er nærmest euforisk, beruset. Og da Annette kalder mig tilbage, går der noget tid, før jeg rigtig vågner op. Jeg har egentlig ikke så meget lyst til at vende tilbage til denne verden. Jeg kan godt få meget mere. Det er fedt, synes jeg.